nemlig bruge til vores næste bevis. Og nu vil vi gerne bevise cosinusrelationen. Og den har jeg skrevet op her, så vi ligesom ved, hvad det er, vi skal bevise, og hvad det er, vores bevis skal komme til at stemme overens med. Når vi skal bevise det her, går vi ud fra den her trekant. Og til at starte med vil vi gerne finde nogle andre tal fra H og X. Hvor H er den her, og X er den her. For det skal vi nemlig bruge senere hen i vores bevis. I den første, der går vi ud fra sin af B, og vi ved i SOHCAHTOA, at der skal vi bruge opposite, som er H, over the hypotenuse, som er A. Og her, i sin i over A, der ved vi, at vi skal bruge opposite, som er H, over the hypotenuse, som er B. I cosine af A ved vi, at vi skal bruge adjacent, som er X, over the hypotenuse, som er B. Og nu skal vi ligesom prøve at isolere de her X og H, for det er jo ligesom dem, vi gerne vil finde nogle andre værdier for. Og derfor kommer det til at se sådan her ud. A gange sin af B er lige med H. Da vi har ganget med A på begge sider, ved sin af A bliver det derfor B gange sin af A lige med H. Ved cosine bliver det derfor B gange cosinus af A er lige med X. Nu har vi derfor fundet et andet tal for X og to forskellige for H. Og nu kan vi nemlig bruge den meget kloge mands ord, Pythagoras, som er A i anden plus B i anden lige med C i anden. Og i vores trekant herovre, der kan vi se, at der har vi blevet nødt til at inddele i to for at få retningen af trekanter, som er det eneste, man kan bruge, når man skal bruge Pythagoras. Så hvis vi først har den lille trekant, så kan vi se, at det er x i anden plus h i anden, der er lige med b i anden. Og nu vil jeg så vælge at isolere enten x eller h, og det er egentlig lige meget hvilken det er, men jeg har så valgt at bruge x. Derfor kommer der til at stå x i anden lige med b i anden minus h i anden. Det var altså for den lille trekant. For den store trekant, hvad her, kommer det til at hedde h i anden plus parentes c minus x i anden lige med a i anden. H i anden, parentes c minus x i anden lige med a i anden. Og her ser jeg tydeligt, at der har vi lige fået lavet os selv en kvadratsætning. Så det vil jeg lige starte med at regne ud, inden vi kan gå videre. Så bliver det til c i anden plus x i anden minus 2cx. Så vi har altså lige fundet ud af, at for den lille trekant, der hed det x i anden lige med b i anden minus h i anden. For vores store trekant, som før gik vi jo ud fra den her, der hed h i anden plus c minus x, skulle vi lige med a i anden. Og det kommer altså til at se sådan her ud, når vi regner kvadratsætningen. Altså a i anden lige med h i anden plus c i anden plus x i anden minus 2cx. Og nu vil vi så gerne sætte de her to ligningerne for trekanterne sammen. Der kommer derfor til at stå a i anden lige med h i anden plus c i anden. Og så kan vi se, at der kommer et x i anden. Men vi ser, at vi har lige fundet et andet tal for vores x i anden, der er herover. Vi kan derfor erstatte vores x i anden med det her. Så det vil jeg gøre. Plus b i anden minus h i anden. Og så minuser vi her med 2cx. Og så ser vi, at her er der både et plus h og et minus h. Og derfor kan de altså gå ud med hinanden. Så der kommer nu til at stå a i anden lige med c i anden plus b i anden minus 2cx. Så nu har vi næsten fået det til at kunne komme ned i ABC-bogstaver. Men vi har dog stadigvæk vores x. Men så var det det, vi fandt ud af før, helt i starten. At her fandt vi jo en anden værdi for vores
fra vores x. Og den var b gange cosine af lige med x. Vi kan derfor erstatte vores x herover med dette. Så det vil jeg gøre. Så det bliver a i anden lige med c i anden plus b i anden minus 2 gange c gange b gange cosine af a. Og den her ligning var det, vi skulle bevise fra starten af. Vi har derfor lige bevist cosinusrelationen. Ej, hej piger. Hvad er det, jeg ser? Har I tegnet 2 b'er i samme trekant? Jeg kan godt forstå, hvad der er, I mener, da der er en b til hver af de 2 trekanter. Men hvis I gør sådan, så skal I huske at tegne den ene b som enten b1 eller som h. Men det kan jeg jo se, at jeg allerede har gjort, så det er jo fint. Nu vil vi så finde sinusrelationen, som hedder sin a over lille a er lige med sin b over lille b. Vi vil nu finde en definition af et areal i vores trekant. Det gør vi ved at sige c, som altså er hele vores side, ganger det med højden og ganger det med en halv, da det jo er en trekant. Nu kan vi så se, at vi har et h, som vi i starten, hvor vi fandt 2 definitioner for h. Det kan vi så have skrevet op til. Så er der c gange med a gange med sin af b gange en halv. Den kan altså også hedde c gange med b gange med sin af a og gange med en halv. For at få det her til at se lidt pænere ud, vil vi nu gange det med 2, for at få de halve til at komme væk. Så kommer den til at blive c gange a gange sin b og c gange b gange sin af a. Det her vil vi nu dividere med a, b, c. Det begge steder, og det kan vi se, at det kommer til at virke senere hen, da c altså går med c, a går med a, ligesom på den anden side, hvor c går med c, og b går med b. De her to, der kommer altså til at stå sin af b over lille b, hvor der også på den anden side kommer til at stå sin af a over lille a. De her to er altså det samme som vores sinusrelation, vi startede med.